bilerne, vi kører i på turen her, det er autocamper, som er bygget på Ford chassier. Og det er benzin, de kører på. Og vi taler om V8-motor, eller den, jeg kører i her, det er en V10'er. Og de kører selvfølgelig ikke langt på literen. Jeg vil gætte på omkring 4 km. Det skal nok være realistisk. Men til gengæld så er brændstoffet meget billigt i Amerika, så det er absolut overkommeligt at betale for det. De kører med automatgear, og der er fartpilot på. Og lige i øjeblikket ligger vi at køre omkring 55 miles, og det svarer sådan i runde tal til omkring 90 km i timen, og det er sådan en fornuftig hastighed. Der er selvfølgelig aircondition i bilen, der er aircondition inde i bodelen, så det er nogle ganske udmærkede biler at køre i, når man ligger og kører langt, som vi gør. Nogle af dagene kører vi 400 km, andre dage 80 km, men det er ganske udmærkede biler at køre i. Nogle af dem er noget slidte og har kørt 150.000 km, og de bliver kørt af nye fører hver anden eller tredje uge, og det kan man altså godt mærke på nogle af dem, at de får en hård medfart. Andre er heldige at køre i nyere biler, men den jeg kører i her, den er for indtil videre i hvert fald fungerer ganske udmærket.